Så hvad? Jeg skal både tale langsomt, så dem på Facebook fatter det, og hurtigt, så dem på TikTok ikke keder sig. Hvorfor er jeg overhovedet ansat? Goddag. Når vi i Danmark diskuterer vores digitale tilværelse, som fylder rigtig meget for tiden, og som jeg jo synes, man super meget skal diskutere, så synes jeg, der er en lidt ærgerlig tendens til at fokusere rigtig meget på os som private individer. Åh nej, kigger børn for meget på iPad? Åh nej, Gita Nørby kan ikke finde ud af mit idé? Altså nogle lidt bløde sociale problemstillinger. Vi mangler lidt at kigge på, hvordan ser det egentlig ud med voksne og statsansatte og kommunalansattes tid ved sådan en skærm der. Bruger de lidt for meget tid indenfor og lidt for lidt tid ude i virkeligheden? Altså, hvad er reglerne egentlig for skærmtid for sådan en sagsbehandler i kommunen? Der er bare noget spøjst i, at vi kan sagtens identificere problemet, når vi kigger på unge. Nej, de skal da ikke sidde der indenfor og spille computer hele tiden, mand. De skal da komme ud og få noget frisk luft, og de skal øvrigt ikke drikke alle de energidrik med koffein i. Nej. Men der er ikke nogen, der kan vende blikket på voksne. Der er slet ikke noget kritisk syn der overhovedet. Hey Jytte, mand, du skal sgu da ikke sidde inde på det kontor og kigge på en skærm hele fucking dagen, mand. Og du drikker også alt det der kaffe med koffein i. Din mave kan ikke tåle det. Kom ud, mand. Det lugter helvede. Og nu laver jeg lige en kobling her, som slet ikke var gået, hvis jeg var journalist. Vi drejer lige hårdt i rattet. Ifølge den danske ankestyrelse, så er der, vurderer man, fejl i over 60% af kommunernes behandlinger af sager på handicapområdet. Altså hvor en borger har brug for hjælp, har søgt om noget og fået afslag, og så klager til ankestyrelsen og får medhold efterfølgende. Det er i gennemsnit over 60%. Der er alle mulige forskellige slags statistikker på forskellige former for ansøgninger. Det grældste eksempel er fra 2008, hvor over 95% af sagerne, hvor borgere skulle have økonomisk støtte til praktisk hjælp, havde fejl i sig. 95% fucking. Og nu hiver jeg lige, nu tager jeg lige det spidseste stykke statistik her, ikke? Og stikker med. Men ja, min påstand er, at det var simpelthen ikke sket, hvis du skulle kigge borgerne i øjnene og se konsekvensen af, hvad det var, der skete. Altså, det er jo kun fordi, du kan sidde trygt nede i din kælder med din computer og sige, nej, det er jo som om nogle af de der sagsbehandler, det er jo velfærdsstatens dronepiloter, der er ingen menneskelig kontakt. De sidder bare nede i en kælder bag en skærm og bare fyrer de der mails afsted, som om det var missiler, ikke? Afslag. Det er jo en helt konkret problemstilling, man har i krig. Altså folk, der flyver jægerfly og styrer droner fra en eller anden fucking container i Texas, hvor de bare sidder og kigger på en skærm med joystick. Så mister du empatien for dem, du skyder bomber på jo. Altså, det er jo lige meget. Det er bare et bryllup på et lidt grynet billede, ikke? Altså, terroristen er derinde. Fucking bum, det er smadret, ikke? Og når du sidder der i alle de der råd og nævn og kommunale ting og sådan noget, og det hele bare foregår på en computer, der er ikke nogen borgere i nærheden, det hele er bare sådan helt... Der har du ikke engang et grynet billede af, hvem det er, du snakker om. Du har bare navnet fucking Kenneth, mand. Hvem fanden hedder Kenneth, mand? Har du set, at han hedder Kenneth? Hvad får jeg heller ikke set komme her, mand? Nej, afslag på hjælp til servicehund på det. Så hvordan lader jeg set komme her, Kenneth, jo? Og nu skyder jeg også uretfærdigt hårdt efter nogle medarbejdere ude i kommunerne. Humor har jo den samme mekanisme. Hvis du sidder og skriver en vits på Twitter, eller jeg siger den her, du ved, helt koldt, tørt i et rum, hvor der ikke er nogen mennesker, så det, der går lang tid, før den lander ude hos nogen, som måske synes, det er for meget, eller det er lidt for hårdt. Det opdager jeg jo først lang tid efter. Der er det noget andet, hvis jeg står live på en scene og siger noget direkte til folk, så kan jeg mærke, at de trækker sig, så kan jeg justere, så kan jeg bløde lidt op på en eller anden måde. Og de her mennesker i kommunerne er også bare fanget i et system, som ligesom slår ring om sig selv og forsvarer sig selv. Fordi man ved jo godt, vi er nødt til at gøre det sværere og sværere for borgerne at komme i kontakt med sagsbehandlerne. Fordi hvis sagsbehandlerne snakker med borgerne, så kan der opstå alle mulige følelser nede i mausen, du. Nej, det går ikke. Og så de er mindre effektive, så kan de ikke leve op til alle deres måltal på. Hvor mange penge kan vi spare? Ej, hvor mange sagsbehandlere kan vi nå i minuttet? Og så sparer vi ikke. Nej, så bliver Excel-arket ked af det. Det gør lige. Altså, så tænk på Excel-arkets følelser. Nu er jeg måske også en lille smule farvet af, at jeg har på en eller anden mærkelig måde placeret mig et sted, hvor folk skriver til mig og fortæller om alle deres problemer. Men jeg siger bare, når du har set de tusindvis af eksempler, jeg har fået på
borgere, der bare er blevet kørt over af stat og kommune, fordi de ikke har en chance i hele det der fucking race der. Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke på sådan en dokumentar, jeg så omkring soldater efter 2. verdenskrig, hvor man lavede statistik på, hvordan soldaterne, de amerikanske soldater, skød efter tyskerne. Og man fandt simpelthen ud af, at langt de fleste soldater per instinkt, når de sigtede, så skød de ikke for rammen. De skød lige henover. Puff! Fordi det menneskelige instinkt var, ej, men der er en fyr der, jeg ikke vil skyde. Så de skød henover, eller skød bevidst for ikke at dræbe. Fordi det menneskelige instinkt trådte indover. Det begyndte man så at tage højde for det amerikanske militær, for det er jo sygt træls, hvis der er soldater, der ikke gider at skyde på de andre soldater, så de dør. Fucking, det kan vi ikke bruge til noget. Så begyndte man at træne soldaterne i at skyde bestemte mønstre i stedet for. Hvis du skulle ind i et hus, så skulle du ikke kigge derind. Du skulle bare skynde dig at skyde derind, fordi så var man sikker på, at de døde, dem der var derinde. Og det er jo præcis det fucking samme, der sker, når man siger, åh nej, vi kan ikke have, at dem, der arbejder inde på kommunen og forvalter vores penge, snakker med borgerne, så får de jo empati med dem, det duer ikke. Kan de ikke udfylde en form for, kan de ikke udfylde nogle spørgeskemaer online? Og så kan der sidde en medarbejder på den anden side af skærmen og bare køre af på sådan en checklist der. Al empatien forsvinder jo. I ugen, der kommer, der synes jeg bare, det kunne være skønt, hvis folk bare gad tænke en lille smule over, at vi i stat og kommune har en masse måltal for, hvor mange penge sparer vi, hvor hurtigt går det, hvor alt muligt. Kunne det være sympatisk og gavnligt for dem, der arbejdede derinde, hvis vi tilføjede nogle måltal for, hey, hvor tit har du været udenfor, mand? Altså, hvor tit har du snakket med en borger? Hvor tit har vi lavet en pissegod løsning for en borger? Altså, jamen jeg ved godt, det lyder helt sindssygt. Det er ligesom at vende mekanikken om og sige, åh, skulle systemet være til for borgernes skyld og ikke omvendt? Men det kunne bare være vildt. Jeg synes bare, at vi lever i en ret sindssyg verden, hvor der kan komme voksne, der har været på arbejde og sidde i 8 timer foran en fucking skærm og bare ødelagt folks liv i 8 timer i stræk, der kommer hjem og kigger på deres teenager sådan lidt, kigger du ikke lidt meget på TikTok eller hvad? I det mindste har de da kun spildt deres tid. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv? Men det er jo også sygt træls for folk, der arbejder i stat og kommune, hvis borgerne ringer til dem. Så er de jo nødt til at skrive, hvad de har snakket med dem om, fordi deres journaliseringspligt. Jamen det er da sygt træls. Så må de ikke lade være med at ringe.